Nå, er det minimum, gutter? Jeg glemte at fortælle om, hvad vi lavede i går, både for at se et bølledyr og være i Walmart. Vi var ved stranden. Og det er min far. Hej, far. Sig hej. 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 Gud, Heinz. ja, og vi var på stranden. Det var rimelig fedt. Vi mødte en krabbe, der ikke kunne lide os. Nej, en snegl, som begyndte at angribe os. Det var rimelig badass. Og den havde rimelig sjove øjne. Og vi købte i dag i Walmart Skittles. Skittles, Skittles, Skittles. Hvor mange gram er der? Mange. 1,16 kilo Skittles. Så vi lever nok i noget tid endnu. Og vi har også købt bananer. Hej, hej.